VB-træner Tony Hermansen, en 1-0 sejr her i Aarhus. Hvad er baggrunden for sejren, som du ser det? Og stærkt arbejde, drengene, kontrolleret forsvarsspil, alle forsvaret og alle forsøgte at angribe, og så synes jeg, at Siv får lavet et fantastisk godt mål på en uvant plads, og så må vi sige, at gutterne de slås alt hvad de kan, og så er jeg rigtig glad for den her sejr her. Det er vigtigt at få 3 point. 3 point, man kunne sige inden kampen, og godt være 1 point er nok, men det er trods alt dejligt at vinde sådan en kamp, som vi gør her. Du siger Christian Sivebæk på en uvandt plads som angriber. En taktisk genistreg for Tony Hermansen? Det skal jeg ikke vurdere, det må andre vurdere. Vi vandt 1-0, og alle spillerne de er jo med i det taktiske spil, så jeg vil mere sige, at det er spillerne, der gjorde. Hvis det var en taktisk genistreg, så er det spillerne, der gjorde det. Men gameplanen den blev eksekveret? Ja, det gjorde den. Altså, han skulle ligge deroppe, og så skulle han løbe dybt ude i de rum, som der bliver skabt, når et hold har bolden, som de har, som AGF har, og de går lidt højt i banen, og så fanger den, så gælder det bare om at komme afsted, og der har han jo hans hurtighed, og i dag viste han også, at han er egentlig snuhed, for det var et fantastisk mål, han lavede. Vil du fremhæve nogen i en stærk holdpræstation? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Det er egentlig mest vil fremhæve, hvis jeg skal være helt ærlig, det er vores anmål, eller Mortens, ikke vores anmålmand, fordi han er også lige så meget førstemålmand, men den måde, han har taklet det er på, at han er sat på bænken, den energi, han udviser over for Patrick og hjælper ham, det er faktisk det, som jeg vil fremhæve allermest, og det er jeg meget, meget glad for, og jeg er fandme stolt over, at jeg har sådan en i min trup.